opportunisme, især fra det der løb langt ind i feltet af venstre bak her Jesper. Og det giver lige en løs bold og en stor chance til Riese. Du står også og snorker, og du ikke angriber den bold der. Lasse Riese, der ind til tidligere sæsonen, kun har været i stand til at score ud efter Nordsjælland. To forskellige kampe, to forskellige Esbjerg-sejre i dag. Ja, der er det en reducering til 3-4, men måske det kan hjælpe.